Undskyld. Ja, hej. Vi vil høre, om du ikke kan fortælle om dit forhold til sport. Jeg vil nok fremhæve et tidspunkt af mit liv, hvor jeg var enormt aktiv i kvindebevægelsen. Der havde vi jo nogle såkaldte selvforsvarslektioner. Der var på et tidspunkt en anden kvinde i min gruppe, som så at sige tryllebandt mig. En stærk murerskroster og sekretærpige, som på et tidspunkt, hvor vi skal lave noget, hvor der kommer en ind, og så skal man så ned og ligge og vende rundt, ikke? Og afværge, ikke? Den her voldelige mand, der kommer, ikke? Vi ligger helt krøllet sammen på gulvet, ikke? Meget intimt, ikke? Og så mødes vores blikke, ikke? Hede blikke, ikke? Og jeg kan godt sige, som det er, jeg bliver smaskvåd ned i fissen. Det er som om hele vores kvindelighed bliver en spændt bue af erotik. Og jeg siger så til hende, I love you. Mens vi ligger der på gulvet, ikke? Jeg tror også, hun er rimelig liderlig. Jeg kan fornemme, hun har halvstive brystvorter. Jeg ser på det som en velkomst, ikke? Og siger, skal vi gå i bad sammen? Og tilfældigvis så har jeg så en dobbelthoved, nu mener jeg altså en stor silikondildo med pikhoved begge ender, forklædt som en Sanix-deodorant. Ikke? For sport, ikke? Det gælder ikke om at få medalje, det gælder om at få nærvær. Sådan ser vi tøser på det. Ikke? Jeg er faktisk halvliderlig bare at tænke på det nu. Jeg er moist, ikke? Altså fugtig. Var det? Undskyld. Ja, hej. Jeg er om penge. Altså i 1978, der gav jeg alle mine penge til daværende byggeprojekter i Kvindehuset. Der var en gang, hvor jeg sad nede i banken. For det skal man jo en gang, men man kan jo ikke leve i det her kapitalistiske samfund. Sætter mig over for en dame. Køn dame. Ja? Knold i nakken og briller. Jeg skal bruge nogle penge, siger jeg så. Ja? Så siger hun, jamen du har ikke nogen indtægtskilde, siger hun så. Nå, siger jeg så, nå. Så siger hun, nå, hun har fyraften. Så slår hun håret ud. Stor, flot, mørkebrun manke. Ja? Hun tager brillerne af, ikke? Så rigtig frækt tager hun brillerne af, ikke? Lige pludselig, så smider hun sig hen over bordet, hvor vi har siddet og snakket, og papirer og klipsmaskiner og alt muligt side. Og så begynder hun at suge på mit ene bryst. Og jeg bliver jo mildestalt smaskhamrende liderlig. Så jeg kaster min liderlige patter frem i ansigtet på hende, og begynder at give lusinger hen over ryggen, ikke? Hun er lidt en klønker, kan jeg godt for nu vil jeg tidspunkt afsløre, at Kirsten fra Nordea er en skriger. Jeg skal da ikke holde tilbage, at jeg også lige får råbt. Hold da kæft, en god røv, du har, søster. Den skal jeg have i munden. Så siger jeg så til hende, I love you. Okay? Lige på stedet, ikke? Bang, siger det så. Så har jeg en hånd på min klitoris. Så siger jeg så, I love you. Ikke? Og så kører vi ellers bare der, ikke? Så bliver der skåret rugbrød, der bliver fodret en hest. Jeg tror sgu, jeg skal hjem og banke kødært, hvis I forstår, hvad jeg mener. Hvornår kommer det? Den bedste ferie, siger jeg. Ja, det er svært. Der er mange ting, der er dejlige ved det her med ferielivet. Nej. For sæt. Torino kører selv ferien i spisetilbud i sommeren 82. Opstillet komplet kører selv. Jeg kan lige så tydeligt huske det. Mændene var blevet sendt i byen, og så var der kun Elsa og mig tilbage. Over et slag cappuccino. Og nogle halvtørre italienske skæreoste. Elsa tager min hånd og siger, I love you. Og tager den anden hånd og fører den direkte op til hendes bryst. Hun spørger så, om jeg har været sammen med en kvinde før. Jeg siger, nej, jeg har aldrig været tiltrukket af mig, men meget køn til så. Så siger hun, så er det på tide. Og vi flår tøjet af hinanden. Og ruller sammen i en hed 69'er i forteltet på kampletten. Og plastbestik og næstkaffe står ud til alle sider. Vi holder om hinanden. Det er varmt, intensivt. Hun suger på min klitoris igen og igen. Mændene bliver sendt i byen flere gange i løbet af den uge. Og jeg får hed damesex. Så det vil jeg sige, det skal en god ferie indhold for mig. Hvornår kommer det? Det går nok. Kan man også godt snakke om en bolig, man kan tage med sig? Jeg har altså lavet en kørselferie med min komplet. Efter at vi kører fra København, så efter 9 dage, så kommer vi så til den tyske grænse. Så kommer vi op på campingpladsen til minigolfbanen. Der står hun. Inde bag disken med minigolfkøllerne. Sammen med alle de tunge jern. Og så sender hun mig et blik. Der siger, haps. Jeg skylder mig febrilsk for de her køller, og vi spiller golf, ikke? Men så skal de jo afløses igen. Så kommer jeg op. Så ligger hun med en kæmpe stor fed golfkølle op i fissen. Så jeg hoppede op på skranken og trak min lædergamasje ned. Og viste i min store klitoris, og så sagde jeg,
Ich bin der 19. hul für dich. Så siger hun, ich heiße Gisela. Så siger jeg, jeps baby, I love you, jeg hedder Randi. På et tidspunkt, kan jeg huske, der sortner det for mig. Der kommer hun med en snor med 6 golfbold på. Altså, nogen vil kalde det geisha-kugler. Andre vil kalde det, nu er det nok. Randi, hun siger, det ser spændende ud. Ikke? Så siger jeg bare, tjuhej, op i mig. Så det er nok det, jeg forventer med bolig. Det er hul nummer 19 på en tysk campingplads. Men jeg tror... Ja, helt til lederligt nu. Det er jeg sgu. Hvis du siger sladder til mig. Jeg vil sige, nej, jeg kan fortælle mig en sjov anekdote. En lille anekdote, ikke? Vi sidder nogle piger hjemme med mig en aften. Stille og roligt og nyder et kilo briost og nogle liter rødvin. Så siger en af pigerne, kan I huske lige en i køben, siger hun. Så kommer jeg til at tænke på en Camilla Martin. Det aften, der blev jeg sgu lidt fugtig mellem benene. Jeg tænkte på Camilla Martin. Den her spændte ørn. Ikke? Så jeg skynder mig ud på toilettet. Ikke? Og masturberer. Og dernede. Sidste gang, der var noget badmintonmesterskaber. Der lå jeg hjemme i lædermøblementet, ikke? Og filede på Cox Orangen af kød. Og lå der hjemme og kørte skamlæberne fra side til side op og ned på den lille klitoris. Camilla Martin, hun er en spændt bue af Eros. Hun er et tempel af sport. Hun er bare lækker. Lad mig sige det på den måde, så snart hun toner frem på skærmen, bang! Så begynder jeg at bulle og koge den lille kødfrikadelle, ikke? Hvis jeg bare sætter en time med det der lille frække smil, hun har, ikke? Det er faktisk liderligt nu. Bare jeg står og snakker med det, så kan det godt være, at der løber en smule fugt ned mellem pismakronerne til æblemusen. Siger det blankt, Line, jeg kan sige det. Skal jeg sige det til kameraet? Er det det, du her? Jeg onanerer til Camilla Martin. Ha? Camilla Martin gør mig liderlig. Hamrende liderlig. Til hvornår kommer det? Kommer på torsdag. Nå, vi ses. Der er faktisk noget meget sjovt. Der sidder vi og klar, jeg skal være tutor. Det vil sige, det er mig, der skal lede de nye unge sygeplejersker, der skal afsted. Ikke? Og allerede i bussen, der ser jeg en mystisk, mørk skønhed. Lidt eller Pocahontas. Sort olivenfarvet hår. Nærmest lilla bloklinsende. Som en pik, der har siddet i kvælertag i 4 timer. Ikke? Hun kigger på mig, jeg kigger på hende. Jeg bliver smadskræmmende leder. Vi kommer ind og får indlogeret ungerne der. Jeg fusker måske lidt med sædlerne. Så mens alle de andre er ude på orienteringsløb, så står mig og Pocahontas i køkkenet sammen. Hun har en hvid only top på, kan jeg huske. Lynhurtigt flår jeg en dåse majs op og hælder den ud over hende. Og bang, jeg kan se, at hun ikke har nogen BH på. Bang! Min brystvorter er så hård som granit. Jeg tager hende i førergreb og kaster den op på bordet. Så majs og pizzabrød og kinakål flyver til alle sider. Jeg tror vist, at mens jeg slikker hende i fissen, der pisser jeg på gulvet selv, mens jeg onanerer. Lige så stille stikker hun et piskris op i fissen på mig. Det ender med, at jeg har en elpisker, et almindeligt piskeris, en zucchini, 2 grydelapper, et viskestykke, et skærebræt og en lille dessertske oppe i fissen. Da de andre kommer hjem og tror, de skal have lækre varme pizzabrød med kinakål og noget lækkert, så ligger der bare 2 nøgne kvindekroppe, spændt som kogt ørn inden foran kaminen. Hej. Jeg synes, du om dyr. Dyr. Nu ser du dyr. På et tidspunkt, der arbejder jeg over i Guds eget land, ikke også? Amerikas. Der arbejder jeg så i SeaWorld der. Står og maler med en rulle, valerrulle. Og pludselig så hører jeg sådan noget, der minder lidt om en svag chicken hakken. Så vender jeg mig om. Og så svømmer den store hundspækhugger rundt nede i bassinet. Og så er det som om, hun udsender nogle stråler. Det er som om, at de stråler er noget ultrasonisk vibrerende, der går lige ned i fissen. Så jeg står mildestalt uden at have været i vandet, og er smaskhamrende våd ned i fissen. Jeg springer ned i vandet, så fatter den lige på den her store regel. Vi vælter rundt i vandet. Jeg har stadig malerrullen i hånden. Jeg finder dens klitoris. Hvis du er en spækhugger, den har en klitoris på 9 kilo. Så jeg tager min malerrulle og begynder at køre på dens klitoris. Og den er jo våd, kan man sige. Men som om der kommer lidt mere tykfyldende væske ud af valgfisen. Jeg visker ind i dens tykke hud. Altså, I love you. Det er som om, at jeg tænder et springvand af lyst, sovs for det her kæmpe store smukke dyr. Bortset fra det, så havde jeg engang en hamster. Og sådan en base, det får jo ikke særlig meget andet end stærk fiberholdig kost. Det vil sige, det går ikke så meget over emaljen, der er ikke så meget sukker i. Så den har skarpe tænder. Så en gang imellem, så smurte jeg fisk ind i peanutsbutter. Så slappede jeg krædet løs i mine underbukser. Hold da kæft, hvor det sjovt. Med tænder og en stor stum trækgenstand lige op i numsen. Faktisk er jeg brandhamrende liderlig nu. Jeg skal kraftedeme med hjem og spille klitoris nu, du. Hvornår kommer det? Hvornår kommer det?
på torsdag. Nu ytrer jeg mig jo ikke så meget om sådan noget generelt. Altså. Men jeg kan da godt komme... ja, nu skal jeg tænke, ikke? Ude hos mine 2 veninder, Tjordis og Bjaldi, ude i Vandløse. De har en kæmpe have, og så har de et hus, ikke? Så lejer de huset ud om sommeren, ikke? Og så bor de selv i sådan en nomadetipi, gammel mongolsk nomadetipi ude i haven. Og der kan jeg huske, at vi var ude en aften der i Vandløse, ude i nomadetipien. Vi så samlede en masse smukke kvinder mellem 35 og 50. Og vi er selvfølgelig nøgne. Det er vi jo. Vi har ikke noget at skjule for hinanden. Bang, bang, det er en tidskone, det er et par bryster. Og pludselig mærker jeg en hånd på min klitoris. Og jeg kigger til højre, og der sidder en beautiful, beautiful dame. Og så siger jeg bare hej. Og hun sidder simpelthen med hånden på min klitoris. Så siger hun hej. Så siger jeg, I love you. Og vores munde mødes i det mest fantastiske kys, jeg nogensinde har været med til. Og vi knipper så nede på gulvet, hvor hun bare rører min klitoris, og jeg rører hendes klitoris, og jeg suger på hendes brystvort. Hårdt. Og jeg slikker hende også nede i fissen. Og så tager fanden jo ved hele teltet, ikke? Og lige pludselig ligger alle de her smukke, nøgne kvinder mellem 35 og 50, ikke? I et stort bunkepul, ikke? Lige pludselig, så forsvinder Tjørdis ud af tipien. Og lige pludselig kommer hun ind med en kæmpe stor stykke laks. Og jeg tænker, tak, spids, skæbne, og så sortner alt. Mere når jeg faktisk ikke at tænke. Ja, man skulle være skarn, hvis man ikke stod og blev småliderlig bare ved tanken. Det går, at jeg lige skulle hjem og have fat i klør 5 engang. Kan det godt? Jeg var engang håndarbejdsmedhjælper på et sted, hvor vi trak kabler til et modeshow. Randi, de kabler, de skal ligge under catwalken. Under catwalken kravler jeg så. Ikke? Og så kigger op. Og så går der en smuk kvinde. Ikke? Vores blikke mødes, hvor hun går på catwalken i det mest moderne tøj. Ikke? Og jeg siger, at Randi ligger nede, nærmest i bare overkrop, ikke? Og trækker kabler. Ikke? Efter modeshow, ikke? Så er vi så inviteret alle sammen, ikke? Til champagne og kaviar. Så ser jeg hende her, den mexikanske, sydamerikanske, sygdomsfrie, ibenholdsfarvede skønhed med langt olivenfarvet ibenholdshår. Så kigger hun bare på mig der, bang, siger det så, ikke? Jeg bliver brandhamrende våd nede i fisletten, ikke? Så river jeg hende ned bag vores bil, ikke? Vi har sådan en stor bil, hvor vi har alle vores kabler og sådan noget, ikke? Og hun river og nulrer min brystvort, ikke? Og jeg river så en kjole, og spytter hende på patterne og begynder så at glide helt vildt på hendes patter, ikke? Bang, bang, siger det bare, ikke? Og så har hun bare hele klør 5 lige op på den på mig, ikke? Så siger jeg, det skal da ikke være, du. Så jeg tager bare fat i hende, du. Lægger hende ned på gulvet, du ved. Og så har jeg sådan det glashaft Campari med op og røven på hende. Det forsvinder. Så tænker jeg, du godeste gud, man var herre til hest. Isoleringstangen og sådan noget, du. Jeg stopper dig op i skatkameren på fuld skrue, ikke? Hun får bare tjuhej, ikke? Jeg tror, at vi ender i at synge limbo sammen. Nå, hej, jeg skal også videre med det her arbejde, du ved. Undskyld. Hvornår kommer det? Det kommer på torsdag. Altså, en gang for nogle år siden, der arbejdede jeg som roadie. Der var vi på tur, kan jeg huske, og på den internationale kampdag, der spillede Jomfru A-band til en stor sammenkomst af frie independent women's. Det, der sker under koncerten, det er, at jeg står op klar, nærmest i bare overkrop med værktøjsbæltet på, og klar til at rykke ind på scenen, hvis der er et kabel, der går. Så nede foran, der ser jeg den her smukke, jyske, frodige malkepige, som står og kigger med sine store, våde, røde øjne op på mig. Bang, du, Randi, hun er brandhamrende leder. Jeg kan sige som det er, jeg kan sige det som det er. Min fisse, den savler simpelthen som en baby, der lige har fået bryst. Ikke? Det kan jeg godt se. Det er lige før, den skal på skuldrene. Du ved, så den kan gylde bag. Ikke? Efter koncerten, der løber jeg ud. Jeg siger, pak sammen selv, ikke til alle de andre road. Pak sammen og løber for fat i hende der, ikke? Vi står sådan over for hinanden, ikke? Hun har sådan en lang blomstret kjole, altså sådan en helt løs kjole på. Så siger jeg til hende, I love you. Og bang, så sidder han bare lige midt i fissen på hende. Så bliver der altså skåret rugbrød og fodret hest og vandet blomster og friseret åkander og strøget kød, der bliver gjort hele banden, ikke? På vej ind, der finder jeg så en elbas, som står og skal stemmes. Så mens jeg spiller flagbass, så slikker hun mig i kussen. Og det er fantastisk. På et tidspunkt, der prøver jeg at stoppe hele bassen op i røven på hende. Jeg tager hele den brede bagsæt, og så prøver jeg bare at stikke lige op i røvfissen på hende. Det ender med, at vi ligger og skriger af gammel en lindesang, ikke? Du kan få både sol og måne og stjerner. Da, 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 da. Så når du ser musik, så tænker jeg på International Kvindekampdag, Jomfru Ane Bands koncert i Tilst,